I forlængelse af oplysningsseddel nummer 1 fra den 13. september 1999 fra Information om Danmark oplyses følgende. Indtil den 29. november 1997 kørte asylansøgere afgiftsfrit i deres medbragte biler. Asylansøgere betaler i dag ikke den fulde registreringsafgift ved køb af en ny bil, hvorimod de endsprogede ved køb af en ny bil som bekendt betaler for 3, men får 1. Til gengæld betaler asylansøgere, i modsætning til danskerne, kun 1% af registreringsafgiften per måned efter lovændringen den 6. september 1999. Er omtalte forhold ikke et godt eksempel på det solidariske, de bredeste skuldre må bære de største byrder-princip? Nej, det er et eksempel på det, som bedst sagde med de ord, jeg allerede engang har citeret, de dumme dage. Jo. På baggrund af en observer meningsmåling bragt i BT den 10. september 1993, ja, der mener 93% af de adspurgte indvandrere, der dømmes for vold, voldtægt og lignende, de bør kunne udvises. Information om Danmark tilføjer i forlængelse heraf følgende. Mere end 93% af de indvalgte i Folketinget har stemt imod disse vælgerønsker, når det kom til stykket. Dette er sket uanset de mange folketings- og kommunalrådsvalg i de cirka sidste 15 år. Kan årsagen måtte findes i, at 1. Langt de fleste folk er ikke så snedige som politikerne. 2. Politikerne indstuderer indøver nogle særlige knep for at holde på vælgerne. 3. Politikerflertallet ønsker en anden befolkning, fordi de er utilfredse med den danske. Og endelig er der punkt 4. Politikerne er mere uselviske og mere retskaffende end vælgerne. Hvad er dit bud, Glistrup? Ja, i hvert fald nummer 4 kan du roligt stryge, men de andre, de lød særdeles plausible, men jeg vil nok tro, at noget af hovedårsagen til, at sådan noget kan gå i svang, det er, at vores folketingsmedlemmer er optaget af at gå til receptioner, til ædegilder og til at se at komme i mediernes søgelys, til at rejse jorden rundt og studere, hvordan man i Uruguay indretter plejehjem, eller hvordan man kan komme på teater i London i eller i tiden op til jul og købe billige julegaver derovre og så videre. Og derfor så tager de sig ikke af lovgivningen, og så er det jo dem, som lader sig vælge til Folketinget, trofaste partigængere, det vil altså sige udpeget af denne meget, meget lille del af den danske befolkning, som møder op som medlemmer af et politisk parti til et opstillingsmøde, og derfor så har de absolut ikke intellektuel kapacitet til at beherske noget så kompliceret som den danske lovjungle ved alle disse mange års elendigt folketingsarbejde er blevet til. Og så tror de har vedtaget noget, og så viser det sig i praksis, at det, de har vedtaget, altså her om udvisning af kriminelle udlændinge, det i virkeligheden er det stik modsatte af, hvad de selv tror, de har stemt ja til. De fleste almindelige danskere, for eksempel hr. Petersen og frøken Hansen, ønsker ikke at pleje omgang med de tosprogede, men er tvunget til det. Alt imens den danske overklasse taler til varmt for de tosprogede, men de plejer ganske frivilligt ikke omgang med dem, senest afsløret i Ekstrabladet oktober 99. Glistrup, hvordan kan det være, at ting er vendt på hovedet? Ja, men altså, det er jo fordi, der ikke er skygge af konsekvens mellem alle de fraser, som man hylder, som de skidspande, som man hælder ud over såkaldte racister og fremmedhadere og nazister og hvad nu folk af Dutas kaliber kan finde på at sige. Så det, der er virkeligheden ude i det danske samfund. Der er jo i den grad et misforhold mellem, hvad der sker og hvad der anses rigtigt på den indvendige side af Christiansborgs tykke mure, og så det for dem ret ligegyldige land, de 43.075 kvadratkilometer udenom Christiansborg, hvor den danske befolkning må udføre deres trællearbejde i hverdagen. Her vil jeg nu bringe et par citater fra Peter Nerups Puls og din nye bog, Glistrup, den der hedder Retssagen mod islamlobbyen. Der står blandt andet følgende. Hvert år stiger den arabiske befolkning med 25,9 millioner mennesker, af hvilke 83% lever på eller under fattigdomsgrænsen. I dag bliver der for hvert barn født i Vesteuropa født 11 børn i lande, som domineres af islam.
Om bare 20 år er forholdet forventeligt 1-25. FN bedømte i sommeren 1998, at Afrika må firedoble sit madforbrug om 50 år, hvis udviklingen fortsætter uden udvandring. På baggrund af det nævnte, så forekommer det mig, at alt snak om, hvorvidt Danmark skal have så og så mange nydanskere inden for et eller andet tidsrum, det falder fuldstændig til jorden. Yeah. Er fakta ikke, at enten må Europa sætte krav til de lande, som lider under en stærkt forøget overbefolkning, eller også bliver selv en folkekær politiker som Elisabeth Arnold nødt til at erkende, at Europa enten bliver omdannet til et fort med pigtråd omkring, eller også så bukker hele Europa under i løbet af 20-25 år på grund af de nøjagtige samme forhold, som nu hersker i de lande, hvorfra mange mennesker flygter i hobetal. I hvert fald så er risikoen meget stor for et land som Danmark, for der er jo næppe noget land, hvor politikerne er så verdensfjerne og så himmelråbende naive som politikerne, der i øjeblikket sidder ved fadet i Danmark. Der er trods alt i det øvrige Europa meget stærkere kræfter, saglige kræfter kan du kalde det, i parlamenter og i den offentlige debat, end vi har i vores ensrettede diktatur Danmark. Jo, tak, Glistrup. Nu skal jeg lige se, hvor langt jeg kom her. Jo, det var til en lyt oplysning.